Saucony Freedom ISO 2. Det her det er Sauconis første sko, hvor de har Everon i hele mellemsålen. Everon er Sauconis støderspæringssystem, som har vist sig at give op til 83% returenergi. Så det er noget af det mest fjedrende materiale, der findes lige pt. På markedet. Det er en sko, som er i letvægtskategorien, men grundet den her mellemsål er det stadig en sko, du kan bruge til de lange ture også. Den har 4 mm drop, så forskellen mellem hæl og forfod er 4 mm. Så er altså en sko, der egner sig rigtig godt til dig, der lander på midtfoden eller på forfoden. Så har den det her isofet, som er sådan nogle fangerarme, der lukker tæt omkring vristen heroppe, og det gør, at den sidder fantastisk godt på foden. Fuldstændig som en strømpe nærmest. Men det var altså Saucony Freedom ISO. God løbetur.